Okay, her er det challenge. Vi yeah. stopper fingeren helt i bund, og så lidt over lyset. Så yep. yeah. ned i glasset. Yes. Hold den ned. Ja. Fuck! Den er tilbage herude. 1, 2, 3, go. Martin! Det havde jeg ikke regnet med, hva'? Satan, mand! Den er jo fandme at løbe ned. Nå, men skål! Vi er her. Skål. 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 Ah!